Det er altså nu, afgørelsesteamet skal Koster have lov til at vinde til Danmarks mesterskab. Ellers skal Thomas Dupont snuppe det for næsen af ham, og de kører nu. Og de giver det fuld gas begge to, det er meget tæt det her. Og så ikke mindst godt for Thomas Dupont på en flot andenplads. Hvad betyder den her sejr for dig? Jamen det betyder, at jeg lærer en masse om at håndtere pres, og modstanderen i dag er selvfølgelig et niveau under jeg er, og derfor så er det presset, der er det største, fordi alle har forventningerne på mig som vinder, så derfor så kan jeg kun skuffe, og derfor er jeg rigtig glad for at vinde, og jeg er glad for at vinde over for det danske publikum. Hvad med fremtiden? Hvad bærer den? Jamen målet er næste gang Australien, og jeg har trænet hele året i USA og kørt konkurrencer derovre. Og som et niveau ligger nu og formen, så tror jeg kan i hvert fald gå i top 20 i Australien, og det vil så sige, at jeg kører World Cup næste år. Og når jeg kører World Cup, så har jeg mine chancer for OL jo kommet en del tættere på.